Bum. Ja, vi har skyerne, som regner, som så går ned og bliver til vand på klipperne, som så bliver til smeltevand eller løbende vand. Skyllevand. Det tager jeg bare. Ja. Vi har skyerne, som bidrager med vand til bjergene, hvor det bliver til skyllevand, eller til is, som i sidste ende bliver smeltevand, hvor det så ender med at løbe ud i havet, hvor det så bidrager til alger, som fiskene spiser. Og hvis fisken de dør, så går de så til sidst hen og bliver fossiler, som i sidste ende bidrager til klipperne nogle gange. Så der er ikke lille kredsløb der. Godt. Men. Så har vi noget her. Nej, altså det kan jo, fisken kan jo også udslippe noget. Ja, hvad udslipper de? De udslipper... For at udslippe en fisk. CO2. CO2. Hvordan så vi næste klip? Hvordan? Men fiskene kan også udlede CO2, som ender op i atmosfæren. Eller vand kan faktisk også fordampe, og til sidst ender vi skyerne igen. Det var det. Så kører vi den herfra. Men hvad fanden er det, der går her? Det er CO2, som... Så har vi atmosfæren, der udleder, hvor der er CO2, som træerne bruger til fotosyntese, hvor de også skal bruge solen. Når træerne laver fotosyntese, så bruger de også den CO2, som f.eks. dyr og mennesker udlever på jorden. Og den CO2, som de udlever, vil til sidst også op i ozonen.